er vi ved at være klar til at komme afsted. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal jo til London. Eller det skal vi ikke. Vi skal til England. Vi skal til Woburn. Vi skal på jagtrejse. Og hvad skal vi skyde? Vi skal skyde muntjac og Chinese water deer. Og hvis vi får muligheden for, så skal vi skyde en dårhjort. Så det krydser vi rigtig meget fingre på. Det var lidt en hård omgang at komme igennem check-in og ud af sikkerhed, så det bliver kun lige til den her kort lille film fra Billund Lufthavn. Men vi glæder os. Helt sikkert. Og vi skal nok få lov at se filmen, når det er sådan, vi kommer hjem. Vi ser. Han var så heldig lige at fange indflyvningen til Heathrow på kamera, så I får lige et lille billede af, hvordan London ser ud fra oven. Efter vi var landet i Heathrow, blev vi hentet af Darren og kørt til Woburn. En længere køretur, jeg har komprimeret lidt. Så er vi ankommet til vores hotel her i Woburn, The Bell. Og Det er et gammelt hotel. Man kan mærke, at gulvene er skæve, når man går over på det. Værelset er ikke så stort, men det er hyggeligt, og det er rent, og det er pænt. Vi har også været over på popdelen, som ligger over på den modsatte side af gaden. Og der har vi fået en, skal vi ikke sige, meget stor engelsk aftensmad. Det var virkelig, som man var ved at eksplodere. Så har vi også fået talt med vores outfitter, Paul Childerly. Han lød super rar i telefonen. Og vi har fået aftalt med Julian, at han kommer og henter os i morgen til 6:30 i en sort Ford Ranger. Så nu er spændingen kun vokset lidt mere. Det bliver super spændende at se, hvad han så har at byde på. Vi skulle få rigtig godt vejr her de næste par dage herovre. Vi skulle få helt op til 15 grader sidst i februar. Med sol. Med sol. Og vi var faktisk også en tur igennem dyreparken. Vores chauffør var så venlig lige at køre os den vej ind. Og hold da op, der var mange dyr derinde. Der var både sika-hjorte, en kæmpe rødel, og der var kronvildt og dårvildt. Og det var tæt på, og det sjoveste af det hele, det er, at der hvor vi kørte på vejen, der var ingen hegn for, så de kunne rende frem og tilbage. Og så var der skilte op, hvor mange dyr, der var blevet slået ihjel på grund af trafikken det sidste år. Der nåede de faktisk op på 20 dyr, der blev roadkilled. Så jeg håber, vi kan nå en tur hen i parken også og få optaget lidt til jer der. Efter vi havde indtaget vores kæmpe aftensmåltid, valgte vi at gå en lille tur op i Woburn centrum. Og da vi kom tilbage, tog jeg lige et hurtigt billede af vores hotel, The Bell by Night. Godmorgen. Klokken er nu 6. Og vi er på vej ned for at mødes med Julian, vores stalker. Så det bliver rigtig spændende i dag. Det var lidt sjovt her til morgen at kunne høre muntjakkerne gø, da jeg var ude her og ryge her til morgen. Så det var det satte i hvert fald ikke spændingen ned. Så det vil jeg bare sige. Det var det var virkelig noget, der fik gang i det hele. Så, men vi ses senere. Allerede om morgenen på vores første afdeling spotter vores stalker eller guide Julian en lille muntjac-buk, som han står og følger i hans kikkert og termiske håndspotter.
ser vi så mig for første gang skyde forbi et dyr i al den tid, jeg har gået på jagt med riffel. Det skulle dog faktisk vise sig at være held i uheld. Ikke længe efter mit forbiskud spotter Julian en fin buk, der ligger inde i noget buskads, som det lykkes mig at nedlægge. Through the thrush festival. Is Elaine there? Oh, behave yourself. Well done, mate. Thank you. This doesn't happen on a first day. I'm telling you, that's a nice buck. Okay. This doesn't happen on a first day out. No way. Make the gun safe. Yeah, it is. Okay. And breathe. And breathe. Oh man. Oh bless you. Hold on. Yes. Brother. Oh, mate. Do you know what? I wish we had more hunters like this. Let me go down and get him for you. And we'll bring him up. Efter at have nedlagt min første muchak-buk, stalker vi videre for at finde en til anden. Desværre lykkedes det ikke denne morgen. Godmorgen, så er klokken 6 endnu en gang.
og vi er klar til at møde Julian. I dag skal vi ud og kigge efter Chinese water deer, og så det bliver super spændende at se, hvad dagen bringer. Det er jo noget helt andet jagt. Desværre var han ikke så heldig at få skyde en muchak i går aftes, men vi gjorde et ihærdigt forsøg og skal ud efter dem igen i aften. Så må vi se, hvad vi får muligheder der. Men mere om det. Om morgenen på dag 2 kørte vi ud til et område, der lå tæt på en af de store motorveje, der førte ind og ud af London. Og inden der nu er nogen, der går i panik omkring kuglefang, så er der en bakke mellem os og motorvejen, så det er ikke lastbiler, vi jager. Bakken er godt nok ikke overdrevet synlig, men den er der. Og her ser Jan have stillet op på et stykke muchak, som hun desværre ikke fik skudchance til. Endelig læg så også mærke til, at Julian prøver at kalde dyret frem, så han kan få en skudchance med et helt almindeligt bukkekald. Kort tid efter finder Julian dog et kinesisk vandrørdyr til han, som det lykkes hende at nedlægge.
Sæt med flot. Min første Chinese. Flot. Kæft, jeg er stolt. Flot kineser. Mega flot. Være, skat. Den er mega flot. Sindssygt flot. Fin. Helt vildt. Super fin. Helt vildt flot. Vil du ikke lige sætte dig bag ved den, så vi kan få nogle... How does I hit him? You hit him low. Low. Yeah. Okay. He actually, his stomach parted. But well done, Captain Anne. Thank you, Julia. Well done. Thank you. Brilliant hunt. Yesterday we didn't get one, but today I get you him. more than made up for it. Yeah. Perfect. So this one is an older buck. An older buck. And to be fair, he's kept out the way. Normally their ears are Fluffy. ripped, Yes. all cut. He's got no marks on his back, so his coat is, he's got one mark there. Yeah. So his coat is in really good condition. Yes. If you're not careful, I can peel. Yes. so that shows you how long Yes. the fur is. Yes. But yeah, he's in good condition. Yeah. Got the fat around him. I can't feel his spine, No. so we know that the flanks are good. His teeth, this is what we've come for. Beautiful set of teeth on him. Yeah. And sharp on the inside. Oh yeah. Yeah. So And they are not loose. no, they are loose. Yes. He's old. See, these teeth Yeah. start up here, and then as they get older, they come down. And this one has got. They're only in here. Yeah. So this is actually. Yeah. How old do you think he is? He's probably 4 years old. Yeah. Yep. So, Yes. and they have only the teeth at the front here. Yes. There's nothing. no teeth. No. He's pretty. Yes, isn't he? Yeah. Lovely. Very pretty. Yeah. Well done. Thank you. No, I couldn't have done it without you. So what we do is we'll set him up here and take some photographs. Yes. Efter Anne havde nedlagt sin første kineser, gik vi videre og kiggede efter en til mig. Desværre lykkedes det ikke at finde en denne morgen. I udkanten af Woburn har hertugen af Bedfordshire sit manor house og sin meget store dyrepark. Hele dyreparken er hegnet ind med en murstensmur, der er bygget og dækker et kæmpe areal. I parken er der mange forskellige dyrearter. Døjhjort, kronhjort, sikahjort og ikke mindst den sjældne Per Davis hjort er at finde i parken. I vores frokostpause på dag 2 valgte vi at gå en tur ned i parken, og her er lidt film derfra. Så står vi hernede midt i dyreparken, som I kan se, så er der en fin vej, der går igennem. Man kan faktisk køre igennem parken. Og jeg håber, at I sådan stille og roligt kan se her, men alt det jord, vi kan se her, også på den anden side af de bakker her,
så faktisk så langt øjet rækker. Det er Hertugen af Bedfordshires jord. Det er et gigantisk område, og jeg beklager, at jeg ikke lige har noget ND-filter på min telefon. Men det er kæmpestort, og det er helt sikkert en oplevelse værd at gå ned i dyreparken, når man er i Woburn. Det bør man unde sig selv, selvom man måske er træt efter et par jagter. Da vi var på besøg i parken, så vi mest døjhjort og kronhjort, som I kan se ud af billederne, men rød glente var også meget udbredt i parken. Efter en god tur rundt i den store dyrehave, hvor det faktisk lykkedes os at få et telefonsignal, så vi kunne ringe hjem, besluttede vi os at gå tilbage mod Woburn. Der har vi så vejen til Woburn center, altså til torvet af Woburn. Så, og det I kan se deroppe, som man skulle tro var en kirke, er faktisk slet ikke en kirke. Det er en butik med forskellige møbler. Kirken, den kommer vi nemlig til at se her lige nu faktisk. Og her er kirken ved Woburn. Og som I kan se, så er det sådan en rigtig klassisk engelsk kirke. Desværre er den under renovering, så lidt af den er jo altså pakket ind. Men man kan godt få en fornemmelse af den alligevel. Og der står Ansco igen. Og hvis man så forventer at komme til hovedbyen Woburn, så må jeg bare skuffe folk, fordi det her, det er sådan cirka hvad der er. Og som I kan se, så fortsætter gaden nedad der. Og der er ikke noget dernede andet et par popper. Det er vores hotel der. Der er jo så selvfølgelig hotellet. Men altså det her, det er sådan set centrum af Woburn, og som I kan se, så er den faktisk også ret befærdet. Vejen herinde gennem Woburn, der kører rigtig meget trafik, og der bliver kørt stærkt. Og man skal fandme passe på. Ja, som I kan se, så er det jo ikke fordi, der er meget herinde i byen, men lidt er der da. Og lige nu står vi uden for den eneste butik, Woburn Village Store. Woburn bys gamle telefonboks fungerede så nu som byttefundcentral for bøger. Der var dog ikke ret mange bøger i den, så man må håbe, de har et offentligt bibliotek at kunne gå på. Sidst på eftermiddagen på dag 2 blev vi hentet af Julian og kørt ud på dronning Elizabeths fætters jord, hvor vi mødte godsforældren Phil. Formålet var at finde en muchak-buk til Anne, hvilket desværre ikke lykkes, men Phil var helt sikkert et bekendtskab værd. En super hyggelig og sjov fætter, og da der lå et plejehjem på jorden, aftalte jeg med ham, at når jeg blev gammel, skulle jeg på lige præcis det plejehjem, og så skulle han nok sørge for, at jeg fik rabat på blandt andet andejagterne, der foregik på godset.
Her må Anne sande, at det at jage muchak ikke er helt så nemt. Hun har her stillet op på et dyr, som er i bevægelse, og Julian forsøger på at få det til at stoppe. Desværre lykkes det aldrig, og Anne får ikke chancen for at skyde det. Lidt senere kommer det dog forbi igen, da vi går hen over en mark, hvor det kommer blæsende forbi os.
6, og det er vores tredje dag over i England. Og vi er lidt frustreret, eller vores guider er faktisk frustreret. Det er ikke så meget os, hvor de ikke kan finde en god mundjackbog til Anne. Så her til morgen, der skal vi igen ud og gøre forsøg på at finde en tak til Anne. Og et Chinese water deer til mig, hvis vi er heldige. Det er de her muntjakker her, de opfører sig ikke helt som guiderne gerne vil have. Men man skal huske på, at det er vilde dyr, det er jo ikke udsatte, så nu ser vi hvad der sker i det her, hvad dagen bringer. Men vi krydser fingre. Om morgenen på dag 3 er vi tilbage ved området tæt på motorvejen. Julian og jeg står og spotter efter kinesiske vandrådyr, da vi lige pludselig ser en muntjac-buk.
Han står op nu. Han står midt i træerne. Lige midt imellem to træer. Han er så fin. Husk at holde godt op på ham. Hit him, hit him, hit him, he's down. Just coming back a bit. Genlad. No, don't shoot again. He's laying down. But I will go over and get him, make the gun safe. That's it, just safe like that. There's another one in there, isn't there? Yes. Yeah. Then just stand here, I will go and get him. Yes. Nu ser vi så an med hendes nyeste nedlagte dyr. En lille muntjakbuk. Hvad siger du til det, Anne? Han er så flot. Det var en fed oplevelse. Jeg kunne ikke se ham til at starte med. Men så lige pludselig drejede han hovedet, og så var han der var. Hvor langt ude tror du skød ham? 120 meter. Han var fed. Og mange tak til Julian for at finde ham til. Ja. Thank you to Julian for finding her. Yeah. It is the That's the entrance. entrance. Yes. Perfect. Perfect. Kort tid efter anskød sin muntjak, dukker der et kinesisk vandrådyr op, og jeg får stillet op. Desværre får jeg ikke skudchancen til det, da den forsvinder om bag bevoksning, og jeg ikke længere kan se det. Hverken turen eller denne film er sponsoreret af nogen som helst. Vi selv betalte det hele. Derfor synes jeg også godt, jeg kan tillade mig at fremhæve den camouflagejakke, I ser, jeg har på. Jeg købte den nede i min lokale land og fritid, og jeg må godt nok sige, at den var god. Den var holdt både vind og vand ude, så det er i hvert fald en, der kan anbefales herfra.
se det helvede, hvad for en gang. Det er ikke til afslagsmænd, der er med til helvede. Just 20 in there. 96. Efter flere fejlslagne forsøg på at nedlægge et kinesisk vandrådyr, giver vi op og begynder at gå tilbage mod bilen. Pludselig spotter Julian et kinesisk vandrådyr, som ligger ved en træstamme, som jeg sætter op på, og det lykkes mig faktisk at få ham nedlagt. Thank you. Bloody good, brother. Julia, our deal. You didn't pay me. You just said, I'll give you £10. Okay. He said he would give me £7.5. Could you please take the gun on? Yeah. Is the safety on? Yeah, safety's on. It's all right, brother. That's all right, brother. Brilliant. Right. I'm going to go over and get this down. There's the door now. Super. Så havde jeg fornøjelsen af at skyde mit første Chinese water deer. Han er skudt på små 100-110 meter. Men det var et meget vanskeligt skud, for det var igennem buskads, og han lå faktisk også bag et trådhegn. Men han faldt lige om i skuddet. Han lå ikke engang. Han blev bare liggende. Så han rullede lige rundt. Meget stor På vores sidste outing så vi flere gode dyr, men desværre kunne vi ikke komme til skud på dem. Så fulde af gode jagtoplevelser drog vi hjem til Danmark igen, og det er helt sikkert ikke sidste gang, vi kommer over og besøger Julian og Paul i Woburn efter Muntjac og Chinese water deer.